Se, den sidder perfekt i kæften på den. Den kan ikke trække den ud. Den har modhager på. Så nu kan du bare liste den op med dit... Nu skal lige se fiskeren der, Sten. Filmer du? Ja. Er du klar til at nette den? Vi skal lige fange det hele. Ja, men du sætter nettet i vandet. Yes. Bare sæt dig ned. Bare sæt som en ruse der. Nej, ikke der, Jeppe. Nå. Heller i bænken. Og så holder jeg bare geden stille. Og så... Ja, prøv at rulle. Ja, den er der. Pas nu på, at du ikke taber telefonen, ikke? Jo. Det er blæret filmet, det der. Det er sgu godt nok, du. Og så skal vi helst... så tager vi den lige indbords. Yes. Så skal vi æde den, eller skal vi sætte den ud igen? Du bestemmer. Hvis du vil lave noget... hvad hedder det? Noget... Fiskefrikadeller. I aften? Ja, lad os da gøre det. Så er det totalt frisk. Men skal vi gøre det? Der kommer igen kødhakkeren. Det er lige meget, der er ben i. Lad os gøre det. Jeg kan nemt skrælle den der. Det gør vi. Og så laver vi 17 fiskefrikadeller, kan vi få med den der. Lad os lige få det. Så lige tilsætte lidt laks, lidt rødløg, citron til, måske lidt dild. Og så en kold bajer du. Sådan. Så er den hjemme. Nå, jamen, vi trækker den i land. Pas på fødderne. Ja, det vil sige, jeg skal passe på fødderne, fordi jeg er bare til. Det har du ikke. Også, er du klar? Hvad med ølene der? De vælter ikke, eller hvad? Du skal bare... jeg tager den bare i her. Og så lukker du nettet omkring den, så den ikke svipper ud. Og så hvis du begynder at skæve sammen lidt, så får den en oven i nakken. Yes. Men lige nu, der skal vi lige... Skal den lige ligge og så skal vi lige vurdere, er det en undermåler? Nej, det er det ikke. Den er udmærket. 3 kilo, siger du? Hvor lang er den? Den er omkring 50 cm. 50 cm. Mindstemålet for en gede er 40, så vidt jeg ved. Okay. Jamen, er det så ikke at lave fiskefrikadeller i den? Det tror jeg. Yes. Ved du hvorfor? Nu er det lige meget, fordi den er død. Ja. Lad os sige, at vi skulle sætte den ud igen. Det har været undermålet, så sætter du den ud. Det er klart. Det er en regel. En gylden regel. Sådan er det. Der er undermåler, og så er der faktisk også nogle steder, man kører med overmåler. De er overfede. Så er det godt fotograferet, hvis nu vi siger, det er til en nål. Min far han fik en nål for sådan en gede. På, hvad fik man? 8 kilo. Nå, tror jeg. Det var stor. Nej, det er faktisk stor. Jeg har fanget en torsk på 8. Så er det nakket en gede. Anden del. Filetering. Nu har vi fået rokket geden op på havebordet her i skyggen, og vi er lige i gang med at få klippet finderne til, eller af halefinden. Kan man lige lave sådan en lille... Og nyde et glas Chardonnay. Ja, det er fantastisk. Det smager skide godt. Altså meget kan man sige, men sådan et glas kold hvidvin, det er sgu ikke så tosset. Det er ikke så tosset. Men skål på det. Skål på det. Og så har vi Og Lance med. Superløberen. Det er sgu godt der. Sådan. Jamen, den ser også pæn ud. Så tager vi lige halen, ikke? Den er også flot, ikke? Prøv at se. Styrepind. Og så godt som man kan komme bund, men det betyder ikke så meget, fordi det ryger jo ikke i hakkeren. Nå. Sådan. Så tager vi først. Frikadeller, der er på menuen. Er der også, ikke også nogle finner lige heromme på den anden side? Jo, det er jo fuldstændig ret. Jeg er slet ikke færdig. Men den, jeg tænkte på, jeg kan godt filetere den hele. Jeg kan også filetere halvdelen, og så kan du prøve, hvis du har lyst. Prøv ikke, jeg kan sagtens klare det hele. Men hvis nu du har lyst til, eller en af jer har lyst til at gøre det samme på den anden side, ikke? Nu har jeg taget finderne. Jeg tror, vi lader dig eksperten gøre det. Prøv at se her. Så skal man finde ud af, hvor starter kødet. Så skal man lige palpere det lidt. Den starter faktisk helt deroppe. Der sidder nakkevivlerne. Kan man mærke her. Så det er også det her nervesystemet, man skærer ned. Der, ikke? Og så kan man lave et snit helt inde med rygsøjlen. Gede. Kolumna. Og så kan du høre det knitre. Kan du høre det? Og hvad for noget struktur kan du gætte det? Noget hårdt noget. Der knitrer. Hvad den skider ud af og lægger sine æg, og hvad der også kan komme ud af det hul der. Så kører man så tæt på benene som muligt. Kniven igennem fisken.
på den side, du nu vil filetere, ikke? Så nu står den her, så har du bare at køre det der stykke af, så du vender fisken om, så du kan mærke, jeg kan mærke, det knirker på den rigtige side af kniven. Og så kan vi så meget kød med som overhovedet muligt. Jo. Så der kører vi ned her. Og man skal selvfølgelig passe på fingrene, så det er jo bedre at have fingrene væk, inden den smutter, medmindre man har rigtig godt fat. Dem her, og det gør ikke så meget, at man, hvis man får skåret benene over, og du kommer lidt over på den anden side, for når først er hernede, så er det kød. Og der kommer en god, stærk og skarp kniv. Den kommer til sin ret her. Mm-hmm. Der kan vi se indmaden på den her. Ja. Så se, der er ikke noget rovn. Der er lige noget lever. Der skal passe på, at man ikke snitter galleblæren over. Den sidder heroppe. Fordi hvis du snitter den over, så smager fisken af helvede til. Ja. Det går lynhurtigt i kød. Så den skal man passe på. Den er gul. Gulgrøn. Så hvis man skærer hul på den, så skal man passe meget på. Med rygsøjlen der. Hvis man har vokset op på Færøerne, så kunne man gøre det helt blinde. Ligesom når man skiller gevær, det skal man også kunne. Mørke. Skal man ikke det til jagt på? Nej. Kan man ikke? Jeg tror, jeg vil. Jeg har også forberedt derhjemmefra, du. Ja. Se, så helt op og få så meget kød med her. Så rundt om den her gælde, ikke? Mm-hmm. Og det er der, at inden man tager resten af kødet, så kan man lige starte med at fjerne gælderne. Det er det, der siger, på en sandart, der er det den fineste delikatesse, man kan få. Så der, hvor man kan mærke kindkød, så kører man ned der, så får du simpelthen nogen, der bare lige skal røre panden på svag varme. Og så skal den bare have lige sådan tage farve. Så er det simpelthen, den er ingen grund til at mase ned i frikadellerne. Den tager man som en lille delikatesse. En lille godbid. Der er kød på, kan du se. Ja. Og jo større de er, jo større er kæveren. Skal jeg hente noget fad eller hvad? Ja, det kunne være meget godt. Og så lægger vi bare det, vi skal bruge, lægger vi her. Okay. Se, nu sidder der ikke meget kød. Nej. Men ja, det med seteren. Ind og bare snit til. Det er simpelthen så lækkert, det kød der. Prøv at mærke en gang. Mig? Du kan tage en hast på, hvis ikke du vil. Kan du mærke Det er kindbenet? hårdt, solidt kød. Ja. Og selvfølgelig, hvis man har en rigtig paneppen, så kan man køre. Men det her, det er fint. Sådan, så er den snart færdig på den ene side. Så skal man bare ned i bund. Her, og der er man skal passe på. Se, Ja, den ligger der. den ligger der. Kan I se den grønne? Ja. Ikke? Hvis man sniger ned igennem den, hvis man har for travlt, det er ikke rart. Så det, man gør, det er, at man simpelthen siger, men der er nogen, der gerne vil have leveren, for eksempel. Og spise også. Den kan Det også... skal jeg ikke. Nej, men Jesper og jeg, vi har spist lever. Har du ikke, Jesper? Er du ikke så glad for lever? Det er var en tæt, den vokset sidder op med. Jeg kan godt lide den. Det Gedeleverpølse. er hvad man er vokset op med, ja. Ja, det er lige præcis det. Så man behøver ikke engang at gøre ret meget mere ved de der graner, fordi så sidder det fast på hovedet. Og der har den det fint. Så kan man tage og gøre det samme på den anden side selvfølgelig. Vende den om, hvis ikke man kan lige at tage den på den side. Ret meget, tror jeg. Men står man inde i køkkenet med det, altså der kan gå flere dage, så finder jeg stadigvæk skæld rundt omkring. Ja, det er det. Det er På de køkkenskaber. skæld, det er næsten det værste. Ja. Så nu tager vi skændet af. Så tager vi. Ja, se, den er lidt skør i skinnet her. Fordi jeg har været for ukoncentreret. Jeg skider om det. Det ser fint ud. Altså, som sagt, hvis jeg var færing, så havde jeg gjort det her på mindre end 2 minutter. De er simpelthen så færme til det. Ja. Dianas far, han er færing. Ja. Han kan simpelthen... Kan du Diana? Ja, Jul, ikke? ja. Jeg Den siger der dig. blev skilt, det vil sige. Ja, det er sgu ærgerligt. Pisse ærgerligt, altså. Jo. Vil de ikke falde på hinanden igen? Det har jeg lyst til. Ja. De var sgu sjove at være sammen med. Ja. Nogle gode naboer. Ja, det er jo det. Men jeg må sige, de klarer det fint med børnene. Nå, det Det gør er de. Og det er jo det vigtigste. Ja. Et eller andet sted, jo, ikke? Hvis Nå, de kan- tilbage til geden i Ja, hvert fald. tilbage til geden. Vi har fået den i anden side skrællet skinnen af. Ja, Yes. det er godt. Den er. Skrællet skinnet af. Og Skrællet skinnen. så til sidst, så putter man lige det her op i en skål og vejer det igen. Så kan man se, Ja. hvor meget er nettogevinsten.
Og se, jeg står i en pisse dårlig stilling, ikke? Ja, det er ikke godt for din ryg. Nej, jeg burde sidde. Skal han en stol? Nej, Jeg burde sætte sig derovre. Ja, jeg piver bare lidt. Jeg er sådan en fys, de piver altså. Ja. Ser mandlige fyser, de piver. Hele tiden. Skal man også... er der også noget kød op i hovedet? Ja, det var kun handsken. Er der også kød op i hovedet? Ja, vi skal lige Det have var kinden lige den, af den anden side her. Kan vi så ikke også Er der nogen, der har skrælle lyst til at øjet? prøve at skrælle den kind af? Det Har du lyst til det, ikke? Jeg kommer til Hvis at ikke du har lyst, så faile. gør du det ikke. Men du er velkommen Jeg til at tror, jeg prøve. kommer til at faile lidt. Det, du fejler ikke. Fordi så skærer vi bare det andet af bagefter. Du skal bare, jeg skal fortælle dig, hvor du skal sætte kniven. Du skal sætte kniven, du presser ned her, ikke? Der. Og så Lad os mærker nu du se efter. eksperten så. Ikke? Og så kører man bare rundt i den der linje her. Nu har jeg lavet Vil du prøve forarbejdet. Jeg synes, du Nej. skal prøve, hvis du har lyst. Har du lyst, Jesper? Nej. Jeg står og kigger, du. Der bliver sådan et entusiast i mig, i forhold til at sige, Og delglæden. ja, lige præcis, ikke? Men vi skal have det hele med. Se dens øje, du. Er det en lille fugleflat? Nej, jeg kommer til at sætte fingrene i Nå, det her slim. du kan lige vaske. Vi kan heldigvis vaske fingrene Ja, bagefter. det er jo det. Skyld Du kan skylle dem. Der er en god godbid. Hvor laver vi den anden godbid? Den ligger et eller andet sted her omkring. Der. Godbid. Se, nu kommer dyrene. Ja. Se, det kan man jo udstoppe, det her. Ja. Man kan også lade være. Prøv at se tungen. Shit. Nu laver den igen. Ikke? Se. Prøv at se tungen. Hvad er det? Kan man garanteret også æde. Gedetung. Gedetung. Så er vi ved at række til kødhakkeren. Vi har samlet lidt forskellige krydderier og krydderurter. Den propel, den kan køre op og ned. Citronmelisse. Hvad hedder det? Timian. Og hvad var den sidste nu, jeg sagde? Nå. Men ingefær og løg, bacon, Så kører den. æg, Altså, fløde. Mekanikken skal kunne køre. Sådan. det gør den nu. Men så er den lidt høj til at... Ja. Så finder jeg sgu en... Et spækbræt. ja, Det er sgu næsten det nemmeste. at du sprang svigermors kødhakker. Det kan man godt forstå, ikke? Hun hed Karne. Kød. Hun elskede kød, og hun var god til det. Hun var en fantastisk kok, Pernilles mor. Kæft, hun lavede mad. Helt vildt. Hun var simpelthen så skrabet i køkkenet. Hvad siger jeg da? Det var Det lige ser så, sgu godt ud, det der. det var lige så engen i sang. Ja, prøv at se her. Hvor fint det bliver. Og så kan du forestille dig, hvis der sidder nogle ben tilbage der, ikke også? Så anden gang det ryger igennem, så skal de nok være mindre end andet end sådan noget, der bare knaser lidt. Ja. Og det er ikke engang sikkert, man overhovedet kan mærke, at der er noget knaser. Nej, det ser meget rent ud, det her. Det er så fint. Prøv at se, hvor hvidt. Det ligner sådan noget kyllingekød. Ja. Det gør det faktisk. Skal vi tage en gedesushi så? Det er måde, der gør det. Men det er sgu ikke rigtigt. Nej. Jeg tør ikke rigtigt. Jeg sagde også til Aske i dag. Nå, Aske, men ved du ikke, I kan få sushi i aften. Er det ikke okay? Ja. Så går jeg hen og elsker sushi. Ja. Så stak jeg ham 400 kroner. Det var flot. Så kunne ham og William og hans kammerater, Ja, de kunne lige tage sådan en 54 kasse. Ja. 54 stykker kan du få for 400. Nå, det er jo billigt. Det er faktisk billigt. Ja, Det er ikke så galt. under en 10 stykke. Ja, det er nok. Det synes jeg ikke er galt. Det er rimelig godt, da. Jesper, vi skal skåle. Yes. Det skal vi lige huske. Skål. Vi skal huske at tage pauser. Det er vigtigt. Der er nogle værdi i den. Så vi skulle sætte over. Ser det godt ud, eller hvad? Det var godt, eller hvad? Wow. Skål, mand. Skål. Cheers. Cheerio. Og chat. Sådan der. Så dør vi klar. Skål. Skål. Pepper. Nakkered en gede. Fra hvad sø var det nu? Tusø. Skål på det. Vi glæder os til at vise 5. august. resultatet. 1,7 kilo. Der var den. Hvor længe har vi siddet og fisket? Det var ikke så længe, vi har siddet og fisket. Vores eneste hug. Og vi samarbejder med det. Du styrer det net til perfektion. Ja. Du filmede det. Jeg har ikke set det endnu. Nej, vi skal lave en film. Ja, klart.